derude, og velkommen til endnu en af mine mange Alexandras videodagbog. Endnu en gang har jeg lige Alma med i hjørnet, som gerne vil være herinde. Og ja, så vil jeg byde velkommen til endnu en af mine KBH-videoer. Godmorgen derude, så er det søndag, og jeg har lige fået skænket dejlig varm te op. Jeg venter lige på Erling, som er inde og hente saltet til de små æg her, som gemmer sig under kyllingerne. Dam dam. Vores morgenmad står herover. Og så kommer Erling med saltet. Ja, ja. Og peber. Ja, vist det. Ja, så er Erling og jeg på vej ud af døren endnu en gang. Den her gang, der skal vi ud og... Er de vandcykler, Erling? Vandcykler, ja, i form af en svane. Nemlig. Og så skal vi bagefter ud og have sin is, og så går vi nok en lille tur, hvor vi nok tager nogle billeder og sådan nogle ting. Så ja, vi ses lige om lidt derude. Så er Erling og jeg ude og køre på vandcykel med en af svanerne. Og vi er ude og køre. Ja, og da Erling og jeg så var færdige med at have cyklet rundt på vandcyklerne og havde været derude i en halv times tid, så var vi henne og ledte efter en isbutik, hvor vi kunne få en god gammeldags is med tre kugler og det hele. Ja, ja. Og så var vi henne ved Dorkespringvandet, og så hørte vi en mand sidde og spille lidt på gitaren. Ja, og da Erling og jeg vi så var færdige med at spise vores is, og havde siddet og slappet lidt af, og ja, så besluttede vi, at vi ville ud på en god lang gåtur. Så vi gik hele vejen til Bryggen ved Havnevadet, som er et sted inde i København. Så er vi nået ud på Islands Brygge, og Erling og jeg, vi sidder her og skal til at spise frokost, hvor vi lige har lånt et par af Erlings plastikkasser. Ja, ja. Og vi har lige fået fra ære sådan et par steder her. Ja, ja. Deres bil står derovre. Vi ved stadig ikke helt, hvad formålet er med det, men... Men vi siger da tak til. Ja, ja. Det var meget hyggeligt. Nå, men god appetit, Erling, når du når så langt. Ja, ja. Og da Erling og jeg så havde spist frokost, så gik vi videre på vores tur, og så nåede vi til Fisketorvet, og så var vi inde i alle mulige butikker og sådan nogle ting. Så er vi kommet tilbage igen hjem til Erling, og vi skal lige til at have os en kop te og en kop kakao. Erling han er lige ude og hente et halvt stykke rugbrød til mig, og... Ja, så ses vi lige om lidt, går jeg ud fra, når vi er i gang med at lave mad. Det går vi så i gang med om en time tid i vores tid. Mange tak, Erling. Ja, ja. Ja, så er der gået 2-3 timer, siden vi har spist, og... Mig og Erling tænkte, eller jeg tænkte i hvert fald, at vi lige kunne få en lille halv syltetøjsmad. Ja, ja. Og vi sidder... Ja, lige nu, der er der reklamer. Jeg ved ikke, om vi bliver på kanalen, eller om vi... Nej, jeg ved ikke, hvad der ellers er. Om vi hopper over på noget andet. Morgen, Erling. Morgen. Så er det blevet mandag morgen. Og Erling, han har været så sød igen og laver morgenmad. Åh ja. Nemlig. Dejligt. Sætter mig lige ned her. Åh ja, med et lille bok-bok-æg. Dejligt. Jamen, så må du have god appetit, når du når så langt, Erling. Jo tak, jeg er allerede i gang. Nå, okay. Ja, ja. Ja, så laver vi lige en lille afslutningsvideo her. Jeg er på vej hjem til Næstved igen. Nemlig? Ja.
Så vi ses om et lille øjeblik, når jeg er kommet hjem igen. Hej hej derude, så er vi nået til slutningen af del 2. Jeg håber, I nød videoen og vil se med i næste uge i en af mine mange Alexandras videodagbog. Hej! Ha' det godt derude.